Hallo, det er Mr. P, og jeg har brug for, at I redder mine venner hen ved skolen, eller fra skolen. Hjælp. Det ser vist ud til, at jeg skal ind og redde dem på skolen, tror jeg. Men det er ikke mig i Værsinger, der skal redde dem. Men velkommen til endnu en pikke-video her fra mig i Værsinger og Torten Skjold og Tventnik. Og jeg er klar til at jage de andre. Lige om lidt. Jeg kommer ikke til at vinde. Lige om lidt. De skal nok vinde. Så kan jeg ikke længere høre Tventnik og Torten, men de kan høre mig til gengæld. Så det bliver spændende for mig, at I går rundt og jage dem. Vi ses lige om lidt. Jeg er vågnet. Jeg kan allerede se en nu. Jeg nakker i. Okay, det var pretty easy der. Det var nemt. Det var en Torten-fan, kunne man se der, der havde Tordenskjolds trøje på. Så det er naturligvis en meget, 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 meget nem person at nakke. Det er et helt nyt map, chapter 5. Hvis du ser, vi er inde på en skole eller sådan noget. Kom her. Ups, så kom jeg til at sende en felt. Okay. Er I løbet her ovenpå? Hvor er I? Sige en lyd. Velkommen tilbage til skolen. Ej, det er et stort map, det her, mand. Nej, jeg sgu da aldrig. Jeg har set en. Nom. Kom her. Trending og Torten. Hvad laver I? Hvorfor går I sammen? Prøv ikke at samarbejde eller så. Kom her hen til Foxy. Foxy, han har en lille kniv til jer. Kom nu her. jeg så godt, de løb derind. Torten prøver at efterlade Trending. Ej, deler jeg op, hva? Det tænker jeg måske en god idé. løber vi efter Trending i stedet for. Trending. Nej, hvor løber hun hen? Hallo? Hun har løbet den her vej. Går hun i fælden, eller kan hun hoppe over? Hun prøver at gå forbi, men ja! Stab! Tventing blev helt skaldet der. Torten, hva? Sådan der var den, lille Torten. Kom her, lille Tortenmus. hvad så, Torten var en fælde? Du havde måske nu, og måske skulle jeg ikke have sagt, at der var en fælde. Spirit kunne hun også løbe i stedet for, hva? Ham kunne man også løbe i stedet på. Torten! Pas nu på, hvor du ikke løber hen. Så kommer jeg efter dig. Torten! Kan ikke hoppe op i mine fælder? Det er ikke med i reglementet, mand. Han har en gulerod op der. Hvorfor har han en gul... Okay, katte spiser ikke gulerod, men okay. Ja, nok. Vi løber efter ham her alligevel. Ham her. Men det er dyb. What? Jeg blev skudt af Bunny! Hvad laver? Oh my god. Hvorfor triller Bunny rundt på hovedet? What the hell? Han har givet en gulerod til Bunny der, så det betyder... Ej, mand, jeg er blevet stunnet 20 sekunder, mand! Oh my god, det var de længste 20 sekunder i mit liv nogensinde. Okay. Der var en, der gik med fælde. Må det var herinde. Må det var lige herinde. Det var det engang. Hej. Nej! Nu bliver jeg skudt af den der Bunny igen. Nu må den ned med mig. Stop! Jeg kys mig! Jeg gider ikke have Bunny-kys! Gå væk! Nej, stop! Væk! Bunny, mand. Det er både en fordel og ulempe med det nye map her. Jeg ved ikke, hvor det er for... Torten! Har du tænkt at hoppe over den, mand? Ja, Torten. Du tænker rigtig, du er rigtig god og atletisk, hva'? Du er sådan en lille hoppefyr, hva'? Ja. Men Torten, ved du hvad? Jeg er lige inde på dig. Jeg kommer og hapser. Torten, det kan du godt glemme alt om. Nej, Torten, det var det, der var ikke skulle ske, hva'? Det var en løgn. Jeg kan høre jer igen. Nu skal jeg bare have fat i Spirit. Hvad sker der hernede? Du når bare ned. Der er en lille fest. Det skal jeg ikke tænke på. Nej. De kan sagtens gøre det. Men hvad? Det er cool. Tænker du ikke, Pekker? Så tæt på, mand! Var det dårligt? Kom nu. Hvad er det, de skærer ovenpå? Nej, du er ikke heller dårligt. Du døde til mig, mand. Hallo? Jeg venter her. Du skulle lige have ventet lidt. Nej, ja! Jeg fik ham! Ej, seriøst. Det var Asbjørn undslap dog, vil jeg lige sige. Asbjørn undslap. Men jeg fik... Jeg fik næsten alle. Og det vigtigste var, at jeg fik Torten og Trending. Hallo, mit navn er Mr. P. Og jeg har brug for dig, at du redder mine venner fra skolen. Okay, jeg går ind for at redde dem.
Så skal vi redde dem. Jeg elsker den maskuline stemme, som jeg har fået af Trending Guide Money. Hey, det var Trending, der sagde det. Det var ikke mig. Ja, ikke? Og nu har I spillet... Jeg snakker altid sådan. Jeg har kun været Piggy. Så I skal altså lige... der. Jeg har fundet nøgle allerede, mand. Jeg er bedre end jer to. Hvor mange nøgler har I fundet? Du tog den fra mig. Jeg har fundet 0 nøgler, vil jeg bare lige sige indtil videre. Jeg kan ikke huske, hvor spawner Piggy. Hvor orange der er det her med mig? Kom her igen. Laserdøren. Og vi skal finde en bog først. Nå. Kom til laserdøren. Laserdøren. Hvor er laserdøren? Ja. Du var der lige før. Der hvor jeg var. Okay. Kom. Der er orange dør. Kom. Jeg ved det jo ikke. Der er vej. Jeg var bange for at du logger mig i Piggy. Nej, det kan jeg ikke finde på. Jeg er bange for at du logger mig i Piggy. Sådan der. Wow. Så er der åbnet op. Grøn nøgle. Okay, Trending, den her gang. Trending, du skal ikke gøre ligesom sidst, vel? Hvad? Du døde sidst. Du drømte om det. Okay, den grønne nøgle. Hvor er den grønne nøgle? Slap af, hvor vi mange herinde. Er der nogen, der husker, hvor den grønne nøgle var til? Ja, der er en, der er nedlagt der. Jeg har fundet den grønne nøgle. Det var ikke mig. Det var ikke dig den her gang. Jeg fandt den grønne nøgle. Øj, der er en bog her. Der er en bog. Stormbror er Piggy. Okay, Piggy er dernede. Der gik lige forbi. Okay, pas på laserne. Jeg ved ikke, om man dør af laserne. Og der kan vi ikke gå igen. Det tror jeg, man gør. Det er rimelig sikker på, at man dør af laserne. Men ikke, det er dig, der kan mappet. Eller... Jeg kan overhovedet ikke mappet. Hvor er I hidden? Vi vil hen med laserne. Vi vil gerne ovenpå, men jeg tror, Piggy gik ovenpå. Jeg har lige aktiveret en trap. Okay. Jeg tror også. Jeg tror også, Piggy er ovenpå. Piggy. Jeg er ovenpå, Tony. Kom. Piggy er ovenpå. Løb. Er Piggy ovenpå? Ja, Piggy er ovenpå. Er du sikker? Okay, lad os... Den er nedunder nu. Ja, den var ovenpå. Okay. Jeg kan se Piggy her. Hej, Piggy! Ja, jeg sagde lige, den var nedunder. Hej, Piggy! Hej! Hey, mig og Piggy, vi står og laver hoppedans. Hey, Piggy, Piggy. Hey, Piggy. Jeg distraherer Piggy. Hey, I undslipper bare, mens jeg distraherer Piggy. Hey, Piggy, Piggy. Ja, det distraherer Piggy. Gør det. Hey, Piggy. Nej, hallo! Trending, du skal finde nøglerne! Hvor skal jeg bruge den her? Går du ind og finde? Det ved jeg da ikke! Nede ved... Okay, han løb væk. Han blev ikke distraheret længere. Jeg fik en chok af Bonnie, det stod. Vent, er Bonnie der? Ja. Har du en gulerod? Jeg har her. Jeg gør det. Det gør jeg. Jeg har en gulerod. Jeg gør det. Go, Bonnie. Ovenpå. Har du givet? Okay. Jeg hoppede ned igennem. Jeg har gulerod til Bonnie. Jeg har fundet en guldnøgle. Er det godt? Det ved vi ikke. Fuldstændig ubrugeligt. Hvis vi ikke har brugt den endnu, så er det. Ej, men jeg tror faktisk, det var guld. Hvis Bonnie er på vej hen mod at nakke Piggy. Sådan. Fedt. Vi bare holde. Okay, sådan Piggy. Aktiver traps, hvis I ser nogen. Okay. Fordi så kan vi nemlig fjerne dem inden Piggy er i liv igen. Gå i alle trapsene. Fyndig. Og sådan der. Ja. Godt. Han er lige der. Han vågner op lige. Hvor Piggy igen? Ved Bonnie? Nej. Hun var lige der. Lyseblå nøgle, har vi brugt den? Det ved jeg ikke. Nej, det er ikke. Har du Piggy efter dig? Men vi har brug for grøn gears. Nej. Nej, det er den ikke. Jeg kunne ikke kende forskel på Trending og Piggy. Jeg bruger bare en Swinstein. Men hvorfor står Piggy bare og glor? Hallo? Jamen, er han gået i stykker? Jeg tror, han er gået i stykker. Oh my god! En grøn nøgle. Jeg har grønne... Hvad hedder de? Vi har... Puskeprikker. Ja. Har du gears? Kom. Dem skal du bruge. Kom. Dem skal du bruge hen ved... der hvor kælderen er. Ja, jeg tror, jeg ved, hvor det er. Der er sådan en kontaktagtig noget, du skal bruge det på. Ja, jeg ved ikke, hvor Piggy er. Jeg kan intet høre. Jeg kan heller ikke se noget. Piggy er stadigvæk... Lige her ved siden af. Lige her. Oh. Sådan der. Så. Wow. Er der ikke længere vand i kælderen? Der blev der tæmt ud, du. Der er ikke længere vand. Wow, okay. Der er ingenting her. Hallo? Vi lukker den her dør her, så i tilfælde af, at Piggy gemmer sig der. Hvad kan man gemme sig herinde under? Kan man ikke rigtigt? Nej. Oh, nej, okay. Stå stille. I skal ikke gå rundt. Jeg kan se noget. Kom med krig! Ingen fnisen, jeg kan se skyggen på Piggy lige over os. Go. Så, nu. Gør det lige. Oh my god. Ja, okay. Og Bonnie, lad være med at tørse rundt på den måde, mand! Nej, kom nu. Vi er løbet, Torne. Du må klare dig selv. Løb! Du må klare dig selv, Torne. Overvej lige, hvor tæt for det der var. Okay, jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Nu løber jeg bare herop. Men hvis vi gemmer, så skal vi jo ikke gå rundt, jo. Så larmer vi. Oj, hvad skete der? Hvad var det? Har han fået åbnet op? Har I rød nøgle? Har han rød nøgle? Han har brugt svensk nøgle, tror jeg. Rød nøgle? Vi havde en rød nøgle på et tidspunkt, havde vi ikke? Jeg tror, det er orange. Jeg tror ikke, det er rød. Ja. Oj, rød nøgle her. Han har rød nøgle. Oj, jeg fik en chok, da I kom rundt om hjørnet der. Sådan. Så kan vi få åbnet for døren dernede. Mangler vi mere end det? Vi mangler en grå nøgle, gør vi ikke?
Gør vi det? Er du sikker? Det plejer altid at være en grå nøgle. Okay, shh. Kig lige rundt om hjørnet. Kigger rundt om hjørnet. Har vi været herinde? Der, jeg har fundet en grå nøgle. Jeg har fundet en grå nøgle. Kælder. Okay. Jamen, åh, det er nu, vi har mulighed for at klare den. Nej, Piggy står og camper. Ej, Piggy, det må man ikke. Og vi har brugt begge. Ej, det er trådt. Kan man ikke komme forbi på en eller anden måde? Nej. Øj, sådan, jeg er distræt. Ej. En af os må sacrifice os. Spirit, du gør det. Go, Spirit. Hvem skriver til Spirit, han skal gøre det? Han skal ofre sig. Er der teams på? Der er ikke engang teams på, så vi kan ikke engang skrive team chat. Det der, det er altså virkelig unfair. Okay, jeg prøver at gå for den, ikke også? Ej, Torten. Jo, jeg gør Torten. Det. Er I klar? It's not cool. Jeg ofrer dig. Torten. Okay, så hvis du holder fokus på den, gå tæt på den. Ikke for okay, tæt. Okay, vi løber samtidig. I kan ikke løbe rundt op. Go. Trending sidder fast i den. Nej! Okay, trending op, og så Torten. Torten. Om. Nej, vi mangler stadig møtrængs. Nej, Torten. Jeg troede, han havde åbnet op for møtrængen for længst. Nej. Nej. Hvem var det, der havde den? No. Jeg har ingen anelse om, hvem der havde Svendstrøm. Det var bare forgæves. Det var forgæves, at mig og Trending døde. Det eneste gode, der kan ske i verden nu, er, hvis Torten også dør. Hva? Det er det ikke. Jeg har dog ingen anelse om, hvor Svendstrøm det er. Det er kun dig, der tilbage, Torten. Jamen, jeg snakker klar det. Bare du skal finde svenske nøglen. Den er nok. Svenske nøglen. Ja, lige for det. Torten! Nej! Torten er blevet fuldstændig skaldet og i skumper stykker. Og Asbjørn vandt over os. Mit navn er Mr. P, og jeg har brug for, at I redder mine venner henne på skolen. Okay, det ser vi slut til. Jeg er nødt til at gå ind. Jeg hader skolen. Er du klar, Trending? Jeg er så klar. Ved I, hvem der også er klar? Mr. The Fox! Vi laver lige en runde. Hvor det er, at jeg godt kan høre dem. Det er ikke særlig svært. Det er dig, der er Piggy, jo. Hallo! Åh, nej! Hvad var det godt, du? Hvad var det godt? Altså, jeg ikke stå her for evigt, jo. Nej, men det kan jeg. Det kan du også. Åh, Asbjørn, hva'? Åh, det er goddammit, mand. Lucky boy. Vi ses! Ej, jeg er så fast! Ej, au! Det er mere dyremishandling, det her! Au! Okay, sådan der. Dyremishandling? Ja. Hvem er lige, der kommer efter os og prøver at nakke os? Er du dyr? Hvad? Har I allerede fået... Okay, der røg Spirit som den første. Der er en, der er ufed. Jeg har allerede fået suget vandet ud af kælderen, mand. Hvad sker der? Har vi det? Det... Det er jo hårdt. 3.000 siger, hvor jeg er. Så kan jeg ikke høre, hvor vi er henne. Bare bliver ved med at tale. Nej, hallo. Hallo. Jeg muter bare det hele. Okay, jeg skruer ned, for jeg er fuld op på Roblox. Nej, du skal ikke skrue ned for os. Hvad siger du? Hvad siger du, Torten? Nej, du må ikke skrue ned. Hvad er det, jeg ikke må? Jeg kan ikke høre os. Nej, vi er så færdige. Jeg kan se. Torten sidder fast. Hvor er den så fast? Er det ned? Ja, jeg ved, hvor det er. Jeg ved, hvor det er. Det er lige der Trending. Torten, hej. Du løb lige ind i mig, Torten. Du skulle lige til at lukke op der, hva'? Du tænkte lige, yes, jeg har lige fundet den rigtige nøgle, og så... Der var lige en Foxy. Jeg skal lige have. Jeg har Fox Vision nu. Kom her, Asbjørn. Ej, der var jeg med heldig der. Der er nøgler boys and girls. Er du død, Torten? Det er ikke en af mig, Trending. Det er meget befriende. Ej, løb! Hvad laver Asbjørn? Han gemmer sig. Lige før du bare skal... Tre hunden nu, mand. Hey. Du skal ikke vente på, at han kommer tilbage og vender sig. Ja. Kan du ikke se ham, så kan du heller ikke se ham, jo. Jeg skal se, om du er Risto tør at gå hen til mig. Der er egentlig bag dig med en svindsnøgle. Det ved jeg godt, det er så godt, hun løber forbi. Okay, jeg tager ham lige. Slash! Nej. Lille dårlig Risto. Ej, den er... Hun er absolut hurtigere end mig, mand. Altså, du bliver dyrket. Åh, nej, hun er færdig. Åh, nej. Yes! Slice! Ej, det var godt at få lidt menneskekød til aftensmad. Vi har Torin ikke vundet, jo. Ja, men faktisk ikke. Det er kun mig, der har vundet som Piggy. Ja, og det gælder ikke. Det er ikke et ordentligt vinde. Mit navn er Mr. P,
Og jeg har brug for din hjælp til at redde mine venner fra skolen. Okay, det ser vist ud til, at jeg går ind på skolen. Jeg vidste bare, du må bruge en lys stemme, mand. Hvorfor? Fordi nu har du brugt mørke stemmer de andre gange, så tænker jeg, så laver lidt variation. Ja, det gør så. Ja. Det gjorde jeg så også lige før. Nå, gjorde du det? Ja, det gjorde jeg faktisk. Ja. Sikker? Ja. Nå. Ja, ja. Men tror jeg, det er ikke det her. Prøv at høre, vi skal finde nøgletråden. Ja. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvem det er, der kalder over radio, eller hvem der går i på skolen, ikke? Altså. Trendy, har du fundet noget som helst endnu? Jeg har ikke fundet noget som helst. Har du fundet noget som helst? Nej, og jeg kan ikke huske, hvor Piggy's morgen er. Hvorfor er jeg sammen med de her teammates, der ikke finder noget som helst, altså? Godt, hvad har du fundet, måske? Jeg har fundet dig og Trendy. Og jeg er bange for lige om lidt. Det er da nok lige to ting mere, end I har fundet. Det tror jeg, jeg har fundet en lyseblå nøgle. Jeg har fundet orange nøgle. Vi har fået låst op ind til... Der er også her lille nøgle. Jeg kan tage lidt. Ej, lille nøgle af fisen. Men ja. Lille nøgle af fisen? Ja, men den låser jo kun op ind til den der... pengeskabet. Ja, eller... Ja, sæben. Ja, i guldrød. Men altså. der er åben. Der er åben til... Er der åben derinde til? Okay, men fint også. Ja. Så går vi der. Vi smutter ind. Vi er åbne. Ja, men det har også tænkt mig, Torden. Nu, tak. Okay. Torden, grøn nøgle her ned i den anden. Der. Nej, jeg har en grøn nøgle. Ja. Kom her. Skal du bruge den hernede, Torden? Ja, det er klar over. Okay, sådan her. Lås op, Torden. Så wow. Det er super godt. Der er ingenting. Ingenting, Torden, mand. Spild af nøgle. Ej. Ej, du har spildt vores tid, Torden. Vi risikerer at dø nu. Okay, hvis den er vej for okay. Den anden. Ja. Hvad nøglevej du havde? Lilla. Lilla, ikke? Okay, lad os lige prøve. Øj, det er der, Torden. Åbn lige op. Det er den her. Jeg kommer nu. Kan vi hoppe oven på bordene? Jeg har noget godt sådan. Her. Jeg tager guleroden. En guleroden? Jeg har guleroden. Sådan. Okay. Sådan. Jeg fik den. Hvor er Piggy? Piggy er til slumperparty. Hallo. Tvendy, kom nu med os! Jeg har fundet Piggy. Nej. Jeg har den her. Jeg står bare og kigger. Jamen, vi har guleroden den her gang, så... Pas på, Torden. Pas på! Trending, løb bag ham. Kom, løb bag ham. Lyn hurtigt. Okay, det var dårlig plan! Det var dårlig plan! Og det gør vi ikke igen! Oh my god. Okay, fik du sat den, Trending? Nej! Okay. Hvad slags nøgler? Kom herind nu! Kom herind, han har gået den anden vej rundt. Har I nogen nøgler? Nej, vi har en guleråd. Vi skal gemme guleråden. Fordi hvis han står camper... Sådan. Vi har fået drænet. Hvad har de andre? Okay, Piggy kommer nu. Ej, Trending, du skal ikke... Det er så dumt, de løber derned. Ej, han løber ned til jer. Ej, han står bare og venter i døren. Nej, Trending. Oh okay, I er fanget dernede. Jeg skal nok tage fokus, Trending. Jeg kommer lige lidt. Ja. Kom nu, vi skal have svensk nøgle. Hvad har Spirit? Spirit, vis hvad du har i hænderne, mand. Vi har brug for en rød nøgle. Hænderne op, Spirit. Ej, pas nu på, Torden. Torden. Det er en hammer og en hvid nøgle. Ja. Kan vi komme op? Nej, det kan vi ikke. Okay, jeg tjekker en bid. Vi skal have svensk nøglen. Har vi stadig ikke fundet? Okay, der er sat masser af fælder. Trending, du kan komme op nu. Ish. Du skal være varsom. Du kan ikke komme op nu. Jeg skal hoppe, i hvert fald. Så han kan se lige så snart, de kommer op. Jamen, han er her jo. Jamen, det er bare... Altså, jamen, der er meget kort tidsrum, hvor du kommer op. Ja, så det er derfor, det vil være ops. Jamen, Torden, de kan ikke tage chancen. Vi er nødt til at prøve. Han render altså rundt på trappen. Nå, men vi kan jo ikke bare lade Trending være dernede, fordi så kommer han bare efter Trending. Nej, jeg har jo stadig en gulerod, Torden. Han er totalt en camper. Du har en gulerod. Vi får Bonnie til at skyde, når det er, vi har fundet svensk nøgle og en grå nøgle. Og hammeren. Okay. Oh my god, okay. Vi skal finde så mange ting, mand. Jamen, vi kan jo ikke have alle de ting, jo. Det er det, der er problemet. Okay, har vi brugt en gulerod endnu? Fordi så bruger jeg en gulerod nu. Er hun i live? Nej, jeg sidder fast nøgle. Jeg tager ikke det nødvendigt. Okay, jeg har givet en guleroden. Han kom derned. Ej, døde du? Ja. Nej, det var mindst. I må aldrig gå derned. Jeg sagde, at du ikke skulle gøre det. Eller jeg tænkte det. Han gik derned, og så hoppede jeg, og så sad jeg fast op i luften. Ja. I en fælde. Ja, op i luften. Ja. Det sker. Han kom derned, mens han skrev i chatten, at camping ikke var ok. Du skal ikke skrive i chatten, altså. Ja, men det var det, han ventede på, jo. Ja, men Bonnie er på vej efter ham, så... Jamen, så vi skal have rød nøgle på den. Ja, jeg ved ikke, hvor rød nøgle er, Torden. Okay, så vil jeg sætte en fælde her. Nå, i hvert fald ikke. Eller tager fælden, hedder det. Okay, der er en, der har svensk nøglen. Kom nu. Der er en, der har svensk nøglen. Jeg tager svensk nøglen. Hvad sagde du? Bær mig ikke der. Nej. Er svensk nøglen taget nede i kælderen? Ja. Er du sikker? Ja, okay. Ja, der mangler kun hammer og hvid nøgle. Okay, jeg har en grund af rød nøgle herinde, Torden. Jeg var dernede i 20 minutter. Rød nøgle herinde. Jeg ved ikke, hvor... Her.
Hvad er det for nogle lyde, du siger? Du tilkalder pigge med lyde. Vi skal ned i kælderen, mand. Hvorfor? Med rød nøgle. Med rød nøgle skal du ovenpå. Du skal jo ikke fortælle mig, at jeg skulle ned, når du lige har sagt, at jeg har den røde nøgle. Jamen, jeg havde jo glemt det. Jeg havde glemt tårnen. Ovenpå, det var der lige bag dig, Torden. Nej, det er lige her. Ja, det er også lige her. Nå, det er også lige her. Ja, der. Og så lige herhen. Lige herhen. Jeg er klar over det. Lige der, Torden. Torden, lige der. Jeg tror, det er en guldrød. Nej, det var et dårligt tidspunkt, han brugte den. Nej, det er fint nok, det er tyskerne. Okay, vi kan komme ud nu. Vi kommer ud nu. Kom så, ikke hacker. Tik tak, tik tak, tik tak. Sådan der. Nej, nej, nej. Pas på. Den er tæt på, Torden. Pas på, du ikke løber lige ind i den. Det har du gjort før. Er han nederen, eller hvor er han? Ja, han er på trappen. Wow. Nej, han er tænkt... Han... Det kommer ikke til at ske, det der. Nu, han er levende. Han er levende. Jamen, vi skal bare... Men han lever efter os. Jamen, bare blive væk. Nu løber han tilbage. Han har luret den. Ja. Så er det nu. Nej, det var ikke lue. Så du må ikke løbe for langt væk. Det er dig og mig, der er nede, ikke også, hvad jeg tænker? Ja. Okay. Men han står bare og camper, jo. Han står bare og møgcamper. Vi skal ikke vise, hvem der har hvilket, fordi så... Nej, ja. Så ved han det. Og jeg håber virkelig, at med svælger, ellers er vi så bøffet, Torden. Hvad for en camper-piggy? Camper-piggy. Okay. Jeg hopper forbi. Sådan, Torden, jeg er nede. Han kom ned nu. Ja, Torden, jeg er nede. Han kommer ned. Nej, han kommer ikke ned. Han står bare og venter. Jamen, jeg er nede. Han ved ikke, jeg er nede. Jeg har låst op. Okay, så mangler Torden, kun... derfor du ikke måtte løbe for langt væk, jo. Mangler vi kun hammeren nu? Vi mangler kun hammeren. Så er der åben. Så kan vi løbe ud. Så stikker vi af. Jeg kommer. Så er vi fri. Jeg kommer. Kom så. Kom nu. Hammer nu! Hammer nu! Tag hammeren væk, og så gør det. Sådan, Torden, vi slap af! Oh, what? What? Hvad? En kartoffel? Jeg siger, hvis du er tige, så vi skal slappe ud. Jeg har det ikke så godt. Nej. Åh, men det er fuldstændig ligegyldigt, Torden. Vi slap ud. Yay! Hey, vent lidt. En kartoffel? Vent, hvad? Hva? Hæng i, Værsinger! Vi skal nok hjælpe dig! Nej... Hvad skal de hjælpe os med, Torden? Vi er røget på hospitalet! Er vi røget på hospitalet?! Nej, jeg er så helt alene! Ja! My god! Du er død, Torden! Så burde jeg være endnu mere på hospitalet! Mit navn er Mr. P, og jeg har brug for din hjælp til at redde mine venner fra skolen! Okay, det ser vist ud til, at jeg er nødt til at gå ind på skolen! Sagde Værsinger den stærke. Værsinger den stærke? Det glæder mig til at se. Torden den stærke og sådan. Ja. Hvor er du henne? Men hvorfor står du nu mød mig i kloakken, når du finder hende? Men har der stået det hver gang? Det ved jeg ikke. Det står der i hvert fald nu. Hvor står det henne? Det stod hos mig. Det stod i starten. Det stod i starten. Det kan man bare sige. Sådan midt på skæld. Man skal tage en bog. Jeg har fået... Ja. Jeg har fået svenskenøglen. Nå, okay, jeg er jo bare den eneste, der ikke vidste. Du har lige stået til svenskenøglen. Sådan. Okay. Svending, så hvor skal man bruge guldnøglen? Kan I huske det? Det er fuldstændig ny. Ja, og ja. Det er ikke lige guldig. Kingskabet, Torden. Jeg kan se noget for Svendings år, mand. Det er kæmpe store mand. Åh, ja. Lille nøgle ligger ovenpå. Hun er pigge lige efter os. Er den? Ej. Jeg kan høre altså. Der! Åh, what? Hvad er det? Åh, det er ingen pigge! Okay. Nej. Og der var en, der døde. Der var en, der døde. Det var ikke mig. Der var en, der kraftede af. Hvor skal man bruge guldnøglen? Hvor er det nu, jeg skal bruge? Det. Er det hovedet ovenpå, jeg skal bruge den? Trannik, jeg tror altså ikke, vi skal ovenpå. Jo, ja. Sådan. Der er blevet... Du har vist, du skal også lige nedunder. Nej. Okay, så jeg har ikke brugt guldnøglen, men jeg har lagt den tilbage og tager bogen i stedet her. Okay. Er der noget herinde? Der er ikke noget herinde. Jeg kan se Piggy. Move. Okay, godt. Hvis man kan se Piggy, skal man lige sige det. Jeg gør stærkt opmærksom på det, så man ved, om man er safe ellers, ikke? Eller hvis man så ser Trending, så skal man bare, oh no. Så skal man bare løbe for Trending. Men hvis man ser Trending, løber fejl. Ja. Piggy er ikke efter mig. Ah, Trending! Ah! Ah! Okay. Ah, Piggy! Ah, løb, Trending! Løb! Løb, du sagde! Piggy ikke var der, mand! Og så bare Piggy der bare... Oh my god. Nej, hun er en lyvende. Oh my god. Torden, vi løber ind til dig. Så kan der Piggy spise dig i stedet. Nej, gå væk med. Efter. Den er vej, altså. Efter Torden. Okay, bare der noget herinde. Der var en svensknøgle herinde. Vi skal stadig bruge svensknøglen. Vi skal finde møgetrækkerne. Jamen, hvor... Altså... Skal har I ikke tandhjulene? Der var man skal... Der var en grøn nøgle der. Det ved jeg ikke, om man er en god ting. Okay. Jeg bruger for orange nøgle. Jeg har dukket. Jeg har lilla nøglen. Jeg kan ikke huske, hvor jeg skal bruge den. Nej. Jeg sidder fast. Jo, hvor længe er det, man sidder fast? Okay, hvor længe er det, man sidder fast?
Åh, jeg slår fri. Fem sekunder, tror jeg. Det var i hvert fald ikke længe nok. Net så er jeg trending. Åh, der var der. Åh, nej! Du er Risto! No! No! Du er Risto? Jeg så det ske. Jeg er traumatiseret for livet. Hvad er det? Jeg har nøglen. Jeg har den henne. Nej. Grøn nøgle. Har du noget på dig? Løb efter mig med. Hvad har du på dig? Med stor selvsikkerhed. Er guldnøglen? Jeg er inde i guldrummet. Det er lige der, hvor man hopper ned ved Piggy. Der er sådan en sølvnøgle. Har vi brug for blå nøgle? Og vi skal bruge sølvnøglen til nedånden også, men vi skal altså... Svendig, husk, du skal hoppe over. Svendig, det kommer! Tag dig god tid, tag dig god tid. Oh my god, det lignede du ikke klart der. Det lignede du eddermame ikke klart. Du er tæt på. Har vi fundet, har vi fundet de der til dem så der? Nøj. Vi har ikke fundet... Nøj. Vi skal af med vandet i kælderen. Hvis I løber lukker den væk, så tager jeg lige fælden. Okay, pas på, man løber op her. Pas på. Oh my god. Oh my god. Løber den ovenpå? Ja, den er efter mig! Den er efter mig! Okay, nice. Okay, nice. Jamen, det er så ikke aktiveret fælderne, jo. Åh, guld. Jeg løber ind her. Jeg løber ind her. Oh, jeg har en gulerod. Ja, det er godt. Det er godt. En gulerod. En gulerod. Gulerod. Er der noget herinde? Ej, okay, så ingen af os har... Jeg får noget orange nøgle. Nice. Åh, den lige røven på mig. Den lige røven på mig. Hvis I ser mig, så skrig og løb. Au. Oh, du skal ikke løbe ovenpå. Ikke løbe ovenpå. Okay, lad være med at løbe ovenpå. Nej, det var ikke det, var til værre ting. Jeg kan vist ikke tage en torden. Pas på. Lige bag mig. Nej. Orange, det er her. Ja, jeg låser op på vejen. Jeg tager den fra den anden side af. Den er ikke efter mig mere. Vi ses. Åh, der er rød nøgle der, torden. Det er vigtigt. Der er rød gears. Rød gears. Okay, sætter du. Jeg låser op det om lidt. Okay. Jeg har lige taget en fælde. Og jeg håber, jeg har en gulerod. Jeg har også en gulerod. Jeg tager rød gears, og jeg gemmer en gulerod inde i kafeteriet, tror jeg, der. Okay, jeg prøver at få fat på svenskløgnen igen. Oh, nej. Jeg kan ikke høre Piggy. Det er godt. Nej. Vi skal have sølvnøglen. Vi skal have hammeren. Har vi brugt grøn nøgle? Kan alle gears? Ja, det er jeg ret sikker på. Åh, nej. Okay, jeg kan høre Piggy. Nej. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Åh, jeg ser Piggy. Panik! Okay, vi mangler stadig grønne tandhjul. Grønne tandhjul, okay. Den er lige numsen på mig. Jeg kan mærke den. Det lyder ubehageligt. Jamen, det er det også. Trending, pas på. Han har set dig nu. Oi, jeg har fundet grøn gears. Men hvor er I henne? Eller hvor er du? Okay, jeg er inde i gymnastikstagen. Han løber ikke efter mig. Jeg løber hen mod vandet igen. Ja, gør det. Ved kafeteriet og sådan der. Åh, nej. Ja, sådan der. Fennik, du skal ikke dø. Jeg er lige bag i tårnen. Fokusere, Fennik, du er nødt til at informere os, hvor den henne er. Den på vej ned i kælderen, eller hvor den henne? Den var ovenpå lige før. Sådan der. Okay, den er ovenpå. Til... Så jeg har rød nøgle. Sådan der. Rød nøgle, det er ovenpå, tårnen. Jeg er sikker på, at der er en hammer derinde. Der plejer altid at hammer. Pas på, Fennik. Jeg tager sølvnøglen. Så henter du Fennik. Du går med tårnen. Hvad med svensnøglen? Har du brugt den? Jeg har brugt den. Jeg har lige... Ah, der var den! Der var den! Okay, okay. Åh, nej. Løb. Den er efter jer. Den er efter jer. Den gik ovenpå. Det vinder. Bare løb, Johnny. Løb. Jeg har sølvnøglen. Okay. Du har en guldrød, har du ikke? Ja, giv en guldrød. Skynd dig. Giv Bonnie guldrød og så ned. Tag den. Skynd dig væk. Du er tæt på. Okay, skynd jer. Kom. Hen mod udgangen. Jeg har det. Jeg har sølvnøglen. Jeg har låst op. Jeg har hammeren. Kun have hammeren. Sådan der. Hvor er Trending? Hvor er jeg ned? Jeg kan ikke krydse mod ned. Oh my god. Det er kom nu. Kom nu. Efter der er ikke nogen. Kom så. Vi klarer det. Vi klarer den sammen. En kartoffel. Ja, så. Vi ser, hvis du tager i to, vi klarer den ud herfra. Åh, jeg har det ikke så godt. Oh my god. Hold ud, værsinger, og tænd din kartoffel. Vi skal nok hjælpe jer. Sådan det er, mand. Ja, vi klarer den alle sammen. Super godt arbejde. Super, super godt arbejde. Tusind tak til alle jer, der så med. Det var en kæmpe fornøjelse. Og hvis I godt vil se meget mere her fra PGA fra os af, så husk at like videoen, og husk at subscribe til Trending og Torden og værsinger. Og så ses vi ellers bare i næste video. Okay, så er det alle sammen. Hej.